Hej alle sammen og velkommen til den her video. Hola! Den her video bliver et kind of haul, halt unboxing. Jeg har snydt lidt, jeg har åbnet pakken, men det bliver altså en video, hvor det jeg forklarer lidt om noget, jeg har købt. Nogle af jer ved, jeg har været i USA, og da jeg var i USA, købte jeg en masse ting. Jeg vil linke til mit haul nede i beskrivelsesboksen. Men mens jeg også var derovre, der shoppede jeg også lidt online. Den hjemmeside, jeg shoppede på, er Makeup Geek. Og jeg har shoppet på Makeup Geek før. Det vil jeg også snakke lidt om her lidt senere i videoen. Men jeg shoppede deres foiled eyeshadows. Altså deres metallisk, sølvpapirs inspirerede øjenskygger, hvis man kan sige det sådan på dansk. Og jeg valgte at købe alle 20, så jeg købte i et bundt. Jeg bestilte det omkring den 4. Og de blev shippet fra USA den 8. Og jeg modtog så pakken i går. Det var den 24. I dag er det den 25. tror jeg. Er det ikke sandt? Jo. I dag er den 25. Det kom i går den 24. Og jeg fik en pakke. Og hvis vi starter med at kigge ud på pakken, så var der et lille klistermærke i deres logo, som jeg synes er virkelig, en virkelig fin detalje, der de har puttet på pakken. Hvor det så MG for Makeup Geek. Da jeg så åbnede pakken, indeni lå der så et lille kort. På den her står der så Raina. Grunden til, at der står Raina på den her, fordi jeg bestilte den i den ældste piges navn, som boede derovre. Og der står bare, thank you for choosing Makeup Geek Raina. We truly appreciate your support. Enjoy your new products and have a wonderful day. Share your makeup looks with us. Hashtag Makeup Geek. The Makeup Geek team, Julia. Totalt sødt. Og så bag på er der så embrace your cosmetic addiction. Og så er der sådan virkelig, virkelig fint. Fint postkort, som jeg helt sikkert vil gennemføre. Jeg synes bare, det er så flot. Udover det var der selvfølgelig en kvittering på, hvad man har købt. Og når man så åbner kassen, så lå der selvfølgelig alle øjenskyggerne ned i de her rigtig, rigtig fine små indpakninger. Jeg gemte dem, fordi jeg vil vise dem til jer, nu hvor det er, jeg ligesom har snydt og åbnet dem i forvejen. Okay, jeg lader dem til at fokusere. De er så, så fine. Det er helt vildt. Og dem er der som sagt 20 af. Der er rigtig, rigtig mange. Men jeg tror, jeg gemmer nogle af dem, for jeg synes altså, de er virkelig, virkelig pæne. Udover de 20 øjenskygger, købte jeg også en C-palette. Og den C-palette, jeg købte, er i deres Rose Gold. Og den er specielt designet af Makeup Geek Team, og specielt designet af Marlena. Marlena er hende, som ligesom er ejer og skaber af Makeup Geek. Før i tiden har jeg hørt, at hun var en del af MAC-teamet. Men hoppede så over for at lave sit eget mærke, som også er cruelty free. Og har nogle mere pigmenterede og mere cremede øjenskygger til en meget, meget mere billig pris. Det koster, jeg tror det er $5 per øjenskygge eller sådan noget, hvis man køber dem hver for sig, altså for deres normale. Og så tror jeg, det er omkring 7 eller 9. Jeg er ikke helt sikker, jeg vil selvfølgelig linke til Makeup Geeks hjemmeside nede i beskrivelsesboksen. Men det hele den her video, som jeg skal handle om, er alt hvad jeg ejer fra Makeup Geek. Jeg købte som sagt deres foiled shadows. De er her. De er så, så smukke. Det er helt vildt. Jeg er bare totalt målløs, hver gang jeg kigger på dem. Det look, jeg har på her i dag, er også lavet på dem her. Det er første gang, jeg så har leget med dem. Jeg har ikke swatchet nogen af dem på mine arme eller noget nu. Måske en enkelt, fordi jeg var så excited over pakken, men jeg har ellers slet ikke swatchet over størstedelen af dem her. Jeg har brugt en lille smule Whimsical, en smule In The Spotlight, og så Jester, og det er det eneste. Alle de andre har jeg slet ikke rørt ved, så det bliver den her video til jer. Jeg har holdt mig i sindet og ventet på at skulle swatche dem til jer. Udover det har jeg også 7 fra deres normale kollektion, som jeg også vil gennemgå, efter jeg har gennemgået de folierede øjenskyggerne her. En lille hurtig review af de folierede øjenskygger vil jeg sige, at de er rigtig, rigtig cremede. Meget, meget bløde. Næsten ligesom at røre fjer eller smør. Når du stikker dine fingre i, behøver du virkelig ikke røre særlig meget, før du kan få et rigtig, rigtig flot swatch. Jeg har aldrig nogensinde oplevet nogle øjenskygger i sådan en god kvalitet som det her. Jeg ved slet ikke, hvad jeg har synes var godt før, fordi det her, det er godt. Det er virkelig pengene værd. Jeg var så heldig, at jeg ikke fik 12 mine produkter, fordi jeg bestilte dem hjem til dem og fik det sendt her hjem. Men der er altså 12 på, for da jeg bestilte sidste gang ind på deres hjemmeside, fik jeg en meget, meget stor 12. Fragten er også omkring de $30-40, og hvis du så oven i det også skal betale 12, så bliver det altså meget, meget dyrt. Jeg vil sige, at det er alle pengene værd, men det er jo en svag sag. Det var lidt om dem her, så jeg synes bare, at vi skal komme i gang med swatchesne.
it's your sound, and I wanna make you run around. Cause it seems I tripped up once again. Now I'm lying down again, staring up into a cloud of questions. Why? Blurry visions of tired eyes. Got a lot of things that I need to say. Got a lot of things that I need to find a way to rest my head. Just trying to clear my eyes. Why would I let you walk away? Thank you.
isolate systems, and I wanna make it run around. Cause it seems I tripped up once again. Now I'm lying down again, staring up into a cloud of questions. Why? Blurry visions are tired. Hvis vi snakker om deres normale skygger, jeg har både en blanding af deres matte og deres shimmerskygger. Jeg tror, jeg har to shimmer. Jeg har Cosmopolitan og Mermaid, og så resten, det er bare deres helt normale matte skygger. Eller, jo, Ice Queen er også, undskyld. De er også rigtig, rigtig cremet, super pigmenteret. Jeg vil langt hellere anbefale at købe Makeup Geek øjenskygger i frem for MAC. Jeg skal i hvert fald ind meget, meget snart og gøre endnu en ordre for Makeup Geek, fordi jeg er blevet forelsket i alle deres ting. Næst på min ønskeliste står deres blushes. Jeg vil rigtig, rigtig gerne prøve deres blushes, og lige nu har de faktisk tilbud på deres bundle set af blushes og deres bundle set af deres foil shadows. De her ligger på 150 nu, og blushesne kan jeg ikke huske, hvad jeg ligger på, men selvfølgelig tjek deres hjemmeside ud. Jeg bliver slet ikke betalt eller noget som helst for det her. Jeg tror ikke, der er nogen danskere, der bliver betalt for Makeup Geek endnu. Og jeg ved heller ikke, om jeg er den første på YouTube af danskere, der begynder at snakke om Makeup Geek, men jeg er i hvert fald rigtig, rigtig glad for deres produkter. De her er også super, super cremet, super pigmenteret, og jeg kan sige det så mange gange, fordi det er altså bare guld, det her. De er guld værd, og jeg vil aldrig nogensinde skille mig af med mit babyer. Men som sagt, vi hopper direkte ind til swatchesne. Swatches af de øjenskygger, jeg ejer fra Makeup Geek. Der skal nok blive en opdateret Makeup Geek-kollektion, når det er, jeg har fået bestilt mere hjem. Næste gang tror jeg, det bliver nogle blushes, jeg bestiller hjem, og så et par enkelte øjenskygger. Jeg har faktisk også en pensel fra Makeup Geek, men jeg inkluderer den ikke i den her video, fordi jeg er i gang med at filme en penselsamling til jer. Og lige om lidt rammer jeg også 2.000, og min makeup-samling er lige ved at være klar. Jeg vil godt spolere lidt, at der kommer et giveaway i min make-up-samling, så det kan I glæde jer til. Og alt omkring giveaway vil selvfølgelig stå i beskrivelsesboksen på min make-up-samlingsvideo, når der den kommer op. Jeg mangler 5, så del meget gerne min side med jeres venner, sådan så det er, at vi sammen her kan lave et endnu større fællesskab. Det vil betyde rigtig, rigtig meget for mig. Ellers har jeg ikke rigtig så meget andet at sige. Jeg tror ikke, jeg skal sige mere. Jeg tror, jeg har sagt det hele. Hvis det er, jeg glemmer at sige noget, så vil jeg selvfølgelig skrive det ned i beskrivelsesboksen. Så ses vi i min næste video. Hej!